Nå ja, du er sød, Chili. Du er så sød, skat. Ja, du er. Jeg købte sådan en højtryksspole. Jeg tænkte, det kunne måske tage noget af det der aluminium der. Så kommer Victor, jo. Hun gør ikke noget, den hund, Olsen. Sidst der brugte jeg sådan noget motorrens. Ja. Der skulle jeg bare lige strøge det på. Ja, og Chili er også meget legesyg. Går du bare over og sige hej til Chili? Hun vil elske at sige hej til dig. Jo, men selve hjulkapslen, det var aluminium. Ja, hvad er det for en lille en? Hvad? Hvad er det for en lille en? Hvad? Victor. Hvad er det for en lille en? Ja, så kan du også sige hej til ham. Du må da godt, tror jeg. Hej Victor. Skal vi filme dig? Skal vi filme dig? Hej. Ja, det er en stor dame, hva' Nulle? Ja, og en lille valg. Ja, hun er så sød. Hun er så sød. Hun vil også bare lege. Ja, han er ikke ret gammel. Ja, nej. Nå, så bliver det lidt kryb op, Victor. Ja. Og så hun lige står og vasker Palle i hovedet. Ja.